Vandt over er han prut. Jeg slået den satans tyksak. Syntax, tyksak, tyksak. Syntaxdix er Gud. Det er der gået. Diktere kunne en dag. Hvor kom det? Så er det det her, vi vil? Sådan en fucking omgang lokumspoesi. Nej. Altså, det fungerer jo ikke. Der skal ikke nogen, der gider at høre det her lort, Karl Emil. Der skal ikke nogen, der gider at høre det her. Nej. Og afsted. Drage ud på livets vej. Og jeg har et enkelt mål, ikke? Da jeg finder noget kunst og noget kultur. Jeg kan godt sige dig. Min vilje, den er fucking stål.